Put your paws up, 'cause you were born this way, baby. My mama told me when I was young, we're all on superstars. She rolled my hair, put my lipstick on, in a glass of her boudoir. Jeg hedder Iron, jeg er 19 år gammel, og jeg bor i Esbjerg. Nogle siger, jeg er snobbet. Andre siger, jeg virker super sød. Og mange fyre får et chok, når jeg finder ud af, hvad jeg har med mine ben. Jeg er transvestit. Jeg er ikke transseksuel, fordi transseksuel de skifter deres seksualitet, altså deres underdel. Altså jeg tror, at hvis jeg får en kønsskiftoperation, vil jeg ikke være så anderledes. Jeg vil kunne være som alle andre piger. Så jeg går efter straight fyre, og jo mere mand, jo frækker er de. Jeg kalder mig selv ice cold porno bitch. Hvis nogen opfører sig dårligt over for mig, så får de en bitch attitude right in the face. Totalt bitch over for personen. Men hvis der er nogle bitches og nogle idioter, så får de bare muren. Tak til mig, because my face don't care. Den måde, jeg lever min verden på, skal jeg være lidt diva. Altså, jeg skal jo så godt ud, nærmest 24-7 og on the high heels. Jeg betaler nogen for at slippe en bagage rundt for mig. Jeg kan ikke selv bære rundt på alle de kuffer, der det vejer for meget. Det passer heller ikke rigtigt til mig. Jeg vil jo dø, hvis jeg skal gå fra den ene terminal til den anden med to kuffer der. Jeg glæder mig til at møde jer alle sammen inde på hotellet. Og så må vi jo se, om jeg tænker mig at spille som pige eller som dreng.